Vi er nået langt med nabohjælp i Danmark. Men vi har stadig alt for mange indbrud. Og der er faktisk noget mere, vi kan gøre. Så nu introducerer vi en ny rolle i nabolaget. Tag godt imod din naboven. Nabovennen samler naboerne om en fælles indsats, lige præcis når der er behov for det. Det kan være i tiden efter et indbrud, hvor der er risiko for, at tyven vender tilbage. Op til ferien, når huset skal være alene hjemme. Eller i vintermånederne, hvor tyven kan gemme sig i mørket. Har du lyst til at vide mere, eller vil du selv melde dig som naboven for dit nabolag, så læs mere på nabohjælp.dk/naboven, eller meld dig som naboven nu i Nabohjælps app.